No. No. ¿Oíste? Mira eso. Yeah. Ay, det er også træls, jo. Det der pis. Jeg ved ikke. 40 minutter eller sådan noget. Men det kan også... Klokken 20 minutter over 1, så skal jeg ned og hente min søster, så vi kan nok lige låse spille det her game færdigt. Og så klokken... Hvad bliver den så? Sådan klokken 20 minutter i 2 igen. 20 minutter i 2, så kan jeg spille igen. Hva? Nej, klokken den er... Nu er klokken den er 1. Det er... Ja. Det er fordi... Ej, undskyld, I to! Ja, jeg ved 20 minutter, I to. Screenshot save. One off. Yeah. Vi skal lave. Ja, så kan jeg lige løbe op og sidde og uploade eller fuck det, det hedder. Yes. Var det her, vi skulle være? Ja, okay. Det er fandme også træls. Men dig! Dig er nede ved mig! Han er henne ved mig! Eller hun er henne ved mig! Hun er grim. Vi har hun er... Jeg nok hende. Nå, undskyld. Det kan du ikke gøre med. Okay. Ja, okay. Ej, det... Jeg skal have nogle mat, så vi kan bygge os rundt. Er det ikke her, der er blevet lavet sygt dybt, eller hvad er det? Er det her, der er blevet lavet dybt? Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Nej, det er det ikke. Ja, kigger. Ej, det ser faktisk ret nice ud. Er det lige her, vi skal være? Er det her, vi skal være, Nora? Okay. Nu kan vi også svømme under, det er lidt nemmere. Ja, jeg mangler selvfølgelig at bygge en væg, det er også træls. Kan du bygge den? Okay. Hvorfor fuck har jeg bygget noget herude? Er det mig, der har gjort det? Fuck, jeg er 0 IQ. Ja, jeg skal nok. Okay. Har du en fiskestang? Okay. De er bøs. Nu skal jeg fiske. Der. Du mener fucking ikke, at jeg lige fik sådan en der cuttlefish og en fucking SMG. Ja. Ja.
Oh, flopper! Oh, cuttlefish, man. Fucking nø. Ja. Oh, nice. Oh, fedt. Jeg kan godt lige bruge et til fiskehul. Til mit ene harpunskud. Yes. Kan der måske komme et fiskehul? Eller... Hvorfor er der ikke nogen fiskehuller til min ene harpun ting? Der! Der. Yes. Jeg fik en spicy fish. Jeg fik en spicy fish. Altså, hvad? Yes. Oh, der er mats her, der er mats her. Hvad er det? Nej, ej, vi er herhenne. Ej, vi er slet, ej, vi er s- det er vores, den anden side, okay. Nu har jeg ikke nogen match. Ja. Okay. Ja, okay. Sat over der bilde. Ja, hvilke fisk? Nå, ja, sgu da for helvede. Jo, men jeg ved faktisk ikke lige, hvorfor jeg glemte det. jeg ved det ikke. Drenge. Sorry. Felix, jeg er i min bed. Den tænker bare fucking med en tabak og på mig. Yes. Det er, at solen kommer. Nice. Hvor meget guld har du? Meget guld har du? Jeg har 2300. Træls. Jeg skal ikke miste et HP i stormen. Det er faktisk, det gider jeg ikke. Jeg ved ikke hvorfor, det gider jeg ikke. Det gør jeg. Ja, det gør jeg også. Ja, jeg sagde stop, og så hører I ikke efter. Jeg mister ikke liv! Jeg er chok! Altså, jeg kom lige nu, så delte lige frem. Jeg sagde, der med det. Fanden har jeg en bue. Okay. Jeg havde to klopper, så nu har vi... Ej, der vil jeg gøre mig til banan, det er mærkeligt. Jeg får stress! Nu! Jeg dør! Jeg har en bue! Jeg ser ham! Jeg skal nok nær komme. Måske ikke helt! Det vil jeg heller ikke. Jamen, jeg buer ham. Der er sgu da mange her! Der er kræ-
bare se en herhenne, som jeg nakker. 85 blå og en eller anden en. Jeg har kun et uge. Ham, der er en eller anden, der er cracked her. Jeg har det andet mere end cracked. Og jeg har ikke, altså... Nej! Jeg har jo tre floppers jo! Nej! Please ikke tabbe, please ikke tabbe. Hey, se, han tager min floppers. Fucking lille... Ups. Okay, du kan bare slet ikke. Er der noget med dine penge at gøre? Det er også... Ja. Yeah. Og mit kort og mine floppers! Det er mine floppers. Jeg siger faktisk... Jeg synes faktisk, at du skal have mine floppers med. Ja. Ja, du kan også være. Ej, det siger du ikke. Du har ham! Fuck, lille noob! Se, nu kan du... Tag dine kort. Tag med floppers, ja. Goody good. Jeg vil ikke bruge dem til en skid. 700 meter til en reboot. Åh oh, nej. Nu har tændt til den der reboot hen i Slurpy. Kan du ikke tage det her? Du har floppers? Du skal først æde en flopper. Du skal først æde en flopper, når du er nede på 10 HP. Jo. 20. Det kan du selvfølgelig også. Der er langt på sol. Ikke også? Altså. I don't like it. But it's true. Yes. Yeah. Hvad fanden laver? Nå. Okay. Det kan jeg se. Nok fordi du har taget speed på boosting. Ej, Siri, fuck topperen. Siri, fuck af, jeg har ikke kaldt på dig. Hvordan? Fuck!
Ej, okay, det er da umuligt. Og så lige de 200 penge, ikke? Fuck, vi er gode til dansk, jo. Nej, nej. Ja. Nice. Ej, jeg troede, du tog voldnærmest her. Fuck. Altså. En til, der skyder mod dig. Hvad? Fuck. Nej, de kan. De kan bare ikke lide jelly ting. Nej, jeg synes, det er lidt bedre. Jeg ved det ikke. Du kunne også tænde og reboot mig. Hvad fuck det der ting? Okay. Så hvis du fejler, ikke? Er det nu for at win igen? Ja, det er derfor jeg sagde, at vi skulle, om vi lige fik at win igen. Fuck, han er ligesom mig så. Rigtig lort. Jeg tror, du faldt hele vejen ned der, ikke? Fuck. Jeg tror ikke helt vinder det her. Du kører sig på 200 penge, gør du ikke? Det er da meget godt, du har den der. Hvis du ikke havde løbet der. Jeg er totalt spammer der, mand. Også træls. Vi vinder. Check, vi vil have lige sig selv væk. Det er en lille bankbuk. Nice.